Nu skal I møde den hårdest arbejdende ansatte hos Fat Daddy. Det er ham her. Det her skateboard, det ser en lille smule slidt ud, men det har også kørt 8 måneder non-stop. Det her, det er en arbejdshest. Det her skateboard, det ser en lille smule slidt ud, men det har også kørt 8 måneder non-stop. Det her, det er en arbejdshest. Det smarte ved det her skateboard, det er størrelsen. Størrelsen er helt perfekt. Det her, det er bordet, man kan have med sig alle steder. Der er et lille håndtag heroppe, man kan bære det. I kan se det. Men man kan bære det i strakt arm. Er man en helt lille bøvs på 9 år, kan man tage med truxen, så kommer den lige lidt højere op. Men man kan stadigvæk bære det i strakt arm. Og det gør, at man kan holde ud til at løbe flot på det i længere tid. Det er ret smart. Det her, det er mit hent mælk i Føtex, Netto, Coop, wherever, skateboard. Og er det sent, og der ikke er for mange mennesker i butikken, så kan jeg godt finde på at skrive rundt ind i Netto. Det er sket før. Det er ret smart. Det fede ved det her board, det er, der er altid plads til det i bilen. Man kan altid have det med. Det fylder ingenting. Det er det, man kalder et pennyboard. Det har en kicktail, så det betyder, at det er supermobil. I forvejen kører det rigtig godt med de brede trucks og de smalle hjul her. Så man suser rundt i trafikken og kan tage meget skarpe sving til at begynde med. Men skal der mere til, så har du kicktailen til lige at lave et hurtigt vip rundt mellem hylderne i Netto. Det er ikke noget, jeg anbefaler, du gør. Du skal være rigtig gode venner med din købmand, hvis du skal begynde på sådan noget. Det eneste, der er blevet ændret på den her, det er, at jeg har fået et nyt grip tape. Det blev lidt slidt over de 8 måneder der. Men ellers så ser det ud, som man får det. Nedenunder, der har vi batteripakken. Det er en helt vildt lækker batteripakke, fordi den er lige nøjagtig lille nok til, at man må tage den med på flyveren. Så skal du et swip til London, Paris, Berlin, ja, hvor som helst hen, så er det her rigtig, rigtig, rigtig smart at have med. Det er nede i en størrelse, hvor alle flyselskaber er gladelige ved at tage dig med. Den tager en time om at lade op. Du får 10 km rækkevidde og en topfart på 25 km i timen. Det er igen, det er et board til under 2400 kroner. Der er kun én motor, men det er rigeligt. Til et pennyboard er der ikke brug for et dual motor setup. Det er overkill. Og to motorer bruger også mere strøm end én motor gør, uden at give nødvendigvis meget mere topfart. Det giver, der er rigelig acceleration, der er rigelig bremseeffekt på den her. Det fungerer, som det skal. Så er der også lidt til din indre drengerøv. Vi kan lige tænde den her. Nu gør vi sådan her. Så går vi også af. Og så kan vi trykke. Det er svært at se her. Så gør vi lige sådan her. Sådan der. Og så sådan der. Vi har... Ja, du kan tælle dem. Jeg ved ikke, hvor mange varianter der er. Alle varianter er diskoløse. Så er du ude at køre lidt sent, så ser det ret cool ud. Specielt på de hvide fliser i gågaden, der ser det rimelig kægt ud. Og det bruger ikke alverdens strøm, så det har ikke stor betydning for din rækkevidde. Du får en fremragende fjernbetjening. Du har valget mellem høj og lav. Skal man op ad store bakker, så skal den helst være sat i høj, men den spiser det meste fremragende. Den har en batteriindikator, der viser, hvor meget strøm du har tilbage på dit board. Giver man et enkelt tryk, når først den er tændt, så har man også muligheden for at bakke. Jeg anbefaler aldrig at bakke på et skateboard. Der er ikke rigtig nogen grund til det, og specielt ikke når boardet er så lille her, så er det bare vende om at køre den anden vej. Man har en tendens til, før eller senere glemmer man er i bakgear, så læner man sig fremad og giver gas, og så... Ja, det kan I gætte jer til. Det giver sig selv. Lad være med at bakke. Det er min anbefaling. Det er i hvert fald det, jeg gør. Men jeg vil sige, det her skateboard har arbejdet non-stop i 8 måneder, og det kører bare. Og der er altid plads til den i bilen. Det er carry-on på flyveren.
det er lidt smart. Så både til voksne og til børn er det her et godt board. Der er rigelig power til at trække store voksne. Jeg vejer 92 kilo, og den er ligeglad. Den fiser bare afsted. Ganske fremragende. Opladeren, det er den, der tager en time. Der er en diode, der lyser. Den lyser grønt, når vi er fuldt opladet. Den lyser rød, når vi er i gang med at lade op. Igen, stikket kan kun vende på en led. Sådan der, hvor vi slukker lige. Og så det andet stik i stikkontakt. Det kan ikke være meget nemmere. Igen, hvis ikke du ved, om det her det er det rigtige board til dig, så kan jeg varmt anbefale, at du kigger ned forbi Vestergade 1 i Aarhus. Så kan vi prøve det. Du kan se bagved mig, vi har en hel væg af demoboards, du kan prøve. Så vi skal nok finde det rigtige board til dig. Og dit budget også. Det skal man også tænke på. Jeg vil advare. Det er lidt ligesom at sælge narko, det her. Når først du kommer i gang, så er det rigtig svært at stoppe igen. Så har jeg sagt det. Du er advaret. Det her det er bare meget sjovere og meget sundere end narko. Det skal jeg så lige sige. Sikkert noget, Bjørn. Nå, kig forbi Vestergade 1. Kig forbi vores Facebook-gruppe Fat Daddy Danmark. Kig forbi vores Instagram-profil. Den hedder også Fat Daddy Danmark. Eller vores YouTube-kanal. Det er højst sandsynligt her, du ser den video her lige nu. Husk at abonnere. Der kommer nye videoer så tit som vi kan. Vi prøver, men vi skal også ud og køre skateboard en gang imellem. Så altså, der er flere film på vej. Bare roligt. God fornøjelse. Har du spørgsmål, så kan du efterlade dem i kommentaren under videoen eller på vores Fat Daddy Danmark side. Alle de måder du kan finde at kontakte os på, der er du velkommen til at kontakte os. Eller kig forbi. Hej.